Det her er en præstationsvideo af vores nye Mastercase 60 UTS-anlæg. Anlægget består af en række moduler, der kan råsvåges. I toppen har vi Mastermind-modulet, som er den intelligente brætpræstationsswitch, der er centralt på anlægget. Så har vi et antal power-moduler. I det her system har vi 5 moduler installeret. Og hernede for neden har vi vores power trunk med et antal battery blades. Systemet er unikt, fordi det implementerer nogle teknologier, som ikke er set før i brugsbranchen. Den første, det er en automatisk rekonfiguration af systemet, hvor modulerne dynamisk bliver allokeret til den rolle, der giver den bedste oppetid, den bedste availability for systemet. Den anden gode detalje, vi har implementeret i det her anlæg, det er noget, vi kalder zoning, som går ud på, at man har 3 identiske zoner på anlægget. Normalt vil zone 1 være tildelt som inputzone, men zone 2 og 3 er så udgangszoner, der kan anvendes, ligesom man måtte have behov for, med forskellige criticality på de forskellige zoner, og hvor lasten på de 2 zoner er fuldstændig isoleret, sådan at fejl på den ene zone ikke vil påvirke den anden zone.